Godmorgen. Goddag. Og god aften. Ja, det er fredag. Og vi sidder her. Det er en, Kender vi? det er en speciel fredag. Kan I gætte det? Ej, hun ringer nu. Hallo? Nej. Nej. Og det er påske. Og du er pæn. Kan vi ikke få den til at sætte ned? Var der mørkt eller noget? Just about. Men altså, I må undskylde, vi ikke har lagt video op her på det seneste. Ja, altså, der var mange bud på, hvad vi kunne lægge op. Ja, for eksempel den der The Makeup Text. Hvis I gerne vil se det, så bare kommenter det hernede. Så må vi bare rigtig gerne kommentere det. Men ja, nu er det fredag. I morgen så skal vi til koncert. Ja! Det er med Stormbird og Alice. Ja, hvem er det? Og det tænker vi også lidt selv. På lige koste mit hoved det selv. Fuck, vi så klar. Vi kan ikke se mig selv på det, vi holder. Okay, sådan der. I må undskylde, kameraet ryster. Nej, stop. Jeg holder. Nej. Ej, jeg skal stop. Have en video, hvad sådan noget. Nej, nu poster jeg den her lige om lidt. Yes. I må bare søg på dem på YouTube. Ja, de er rigtig søde, de er mega søde drenge. Og I er velkommen til at komme, for der er kun 7, der deltager.